stikker os på samme måde. Hvis slagen kommer, kører ind her. Så shakuken ligger på den her måde her ind på. Hej Michael. Hej Johannes. Hvad kalder man det? Det hedder ninjutsu, eller Bujinkan, Budo Taijutsu. Bujinkan består af 9 gamle stilarter fra Japan, hvor de 6 det er samurai-skoler, og de 3 det er ninja-skoler. Jeg kan se, at du har et sort bælte på. Det sorte bælte det følger os i 15 grader. Vi har sådan 15 dan-grader. Hvor højt er du på den? Jeg har den sidste grad nu her, så jeg er færdig med at blive gradueret. Kan du overvinde alle modstandere? Det kan man ikke sige. Jeg vil have en bedre chance, end hvis jeg ikke havde trænet. Men at være usårlig, det er der ikke nogen mennesker, der er. Det er jo en bedre livsforsikring, end så meget andet er, ikke? End at spille badminton for eksempel. I gør det jo meget langsomt, når I øver. Ja. Ikke langsomt, det er forkert ord, men I gør det i et vist tempo. Ja. Grunden til, at vi træner langsomt på den her måde her, det er for at kode nervesystemet. Så træner man hurtigt hele tiden, så er der en stor risiko for, at man laver nogle dårlige bevægelser, og der kommer nogle huller i teknikkerne. Spider-Man, han har sådan en kraft her, hvor han kan forudsige angreb. Jeg har hørt, I kan noget lignende. Hvad er det, I kan? Vores stormester blev på et tidspunkt spurgt, hvordan skal jeg forsvare mig mod en, der ligger på afstand for at skyde, eller en, der har placeret en bombe i din bil eller noget i den retning. Så sagde han, det handler om ikke at være på det sted. Måden, man kan undgå at være på det sted, det er, at man opfatter, at her der er noget galt. Og det kan du simpelthen opfatte? Ja. Altså, ja. Hvordan gør du det? Man kan ikke sætte til ord på rigtigt, hvordan man gør det. Det er en følelse. Det er ligesom at skulle forklare kærlighed til en, der ikke har mærket kærlighed. Men kan jeg lære det? Du kan muligvis allerede nu. Okay. Altså, det er en medfødt ting, som vi bare skal komme i kontakt med. Er det ikke bare også lidt et spørgsmål om held? Jo, det er det også. Men held er også okay. Det vil jeg jo meget, meget gerne lære. Men vil du lige vise mig, hvordan det ser ud først? Ja, det kan tro. Jeg ved ikke, om vi kan gøre det uden kniven den her gang. Det er en sløv kniv. Okay. Der er ikke noget skarpt på den. Nej. Så. Ja, der var jeg for sent på den. Jeg kunne godt mærke det. Men jeg anede ikke, hvad jeg skulle gøre. Men jeg havde en fornemmelse af, at der skete et eller andet. Ja. Hvad skulle jeg have gjort her? Gribe fat i hans arm, når den er der. Ja. Så drej ham rundt den her vej. Så kan du sparke i skridtet. Du kan også feje hans ben her. Okay, ja, det er vel ikke helt godt det her. Hvis man er herinde, så kan han ikke stikke. Og så har man faktisk en håndledslås her samtidig. Kan du se? Det er derfor, han drejer rundt dernede. Jeg er overhovedet ikke sikker på, at jeg kommer til at gøre det rigtigt, men nu gør jeg bare et eller andet. Så kan jeg ikke. Jamen, jeg forstår godt, hvad du mener. Ja, jeg forstår det faktisk du kan godt mærke noget af det. Ja, jeg kan se, at I går helt ind og markerer. Nu markerede jeg faktisk, når vi træner, så er det oftere, at jeg slår igennem. Så du slår rigtigt? Ja. Men hvad er filosofien bag at egentlig at slå? Hvorfor gør I det, når I træner? Jamen, det er jo, fordi man skal lære, hvordan det føles at blive ramt. Det er med til at opbygge ens spirit, altså ens kamp, vilje og evnen til at kunne fortsætte, også selvom det gør ondt, og man er skadet. Jeg fortryder sikkert det, jeg siger nu, men vil du ikke vise mig lidt og give mig noget med på min vej, som jeg vil kunne bruge? Jo, det vil jeg ret lidt ud. For eksempel den der. Det var ret effektivt. Ja. Den er jeg nødt til at se. Hvad var det, du gjorde? Ja, altså mens du talte, så... Du gik ind i struben? Ja, så gik jeg op her på siden, ikke, og tog fat på begge sider og trykkede sådan der. Man kan trykke ind, du kan mærke på begge sider der, ikke? Og i det man gør det, så kan man gå ind og slå på hovedet der samtidig. Sådan der. Okay. Så er jeg rimelig færdig efter sådan en tur. Og du holder endda lidt igen, kan jeg mærke. Du ved jo præcis, hvor hårdt du kan slå. Så fanger man foden samtidig, så den er kontrolleret, ikke? Så det er svært for dig at sparke. Og man står i en vinkel, hvor man også kan sparke på skridtet der, så kan man trække dig ned der. På den måde kontrollere her og bruge næsen der, ikke? Så der ligger også nogle nervepunkter herinde, man kan... Vi bruger meget fingrene, sådan der, kontrollere på den måde der. Så mærke, ja. Hold da fast. Jeg håber ikke, jeg møder dig ude i nattelivet. Eller lige give en mulighed for. Tryk sådan der, så kan man løbe. Så har man afstand. Ikke, så kan man flygte. Så lige nu der er jeg øm på min kind, på min næse, på mine fingre, men der er ikke noget, der er brækket. Nej, det handler rigtig meget om ikke at skade mere end højst nødvendigt, ikke? At få stukket af. Tak for træningen.